de er svære at se derude, de er. Altså selvom vandet er forholdsvis klart, så hvis de bare står en lille smule dybt, så kan man næsten ikke se dem derude. Ja, jeg har altid begge dele med, hvis nu, ikke? Ja, men det virker som om det hele er gået lidt hurtigere i år, end det plejer. Hvad står jeg ude? Der stod jeg med tre andre. Jeg stod bare og rykket op lige herfra. Okay. Og så står man sådan lidt anden bus. Hvad mener til, du? Er der fri fangst derude, eller hvad? Eller, det er der? Nej. Det er det sgu nok så. Øj, den er også flot, den der. Jeg skal bare ikke derind over. Ej, nej, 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 nej. Ja, men da, hvis du bare holder den stille, så prøver jeg at se, om jeg kan trække den ind over. Det er måske næsten det nemmeste. Ej, nu skal den ikke derind under. Det havde du lige set den gjorde. Jeg tror sgu den er lidt større den her der. Den er lige nummeret større end den anden derovre. Jeg tror nærmere den ligger lige midt imellem de to der. Prøv at se, den er lang. Det er også godt grå. Ja. Der er lige perfekt, mand. Super, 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 super. Tusind tak. Ah, det er sgu lækkert, du. Det er jeg glad for. Så er der i hvert fald god aften. Ah, det må man sige.